nemlig dem, der står bag Skagen Visefestival. Vi kan lige så godt sige det nu. Dette er ikke noget musikprogram, Ej heller en udsendelse med stjernebesætning. men derimod et program om folkene bag. Vi skal ikke se de kendte steder i Skagen. Blot kigge lidt ind der, hvor der arbejdes. Igen og igen, år efter år. Vi skal til den 21. musikfestival. For at blive gammel, tæt på alternativet. Ja, det mente jeg heller ikke, du var særlig Jeg gammel. bliver 72 i morgen, og jeg har det dejligt. Ja, Så bare glæd dig. ja. Så skulle vi måske starte nu. Og så synes jeg, vi skulle starte med lidt historisk. Og så tænker vi, at vi skulle gå herind. Det beklager jeg, men det sker ustandsligt. Den eneste, der er præference der, det er mig. Jeg skal altså faktisk ikke derind nu. Så vi må nok vente til det bliver ledet. Så lad os begynde i stedet for inde i byen. Ja. Inde i Skagenshallen. Der skulle Frode Munksgaard gerne være klar. Nu skal du lige fortælle mig, hvordan det skal være. Så skal vi have den rigtige bue på kasserne. Hvor har I fået kasserne fra? Det bliver to ned fra havnen af. Du kan se, der er fisk i nogle af dem. Jeg synes, den her den skal være med i, fordi... Og den er jo frisk. Den er fra i dag. Den er fra i dag. Ja. Hvor mange fiskekasser har I i gang her? Ja, vi kører med 1200 kasser. 1200? 1200 kasser til det, vi har brug for i dag. Er det nogen, I lejer, eller? Vi er så heldige, at vi har et trucksfirma i Skagen, som Søren Venstrup står for. Han sørger for, at vi får de kasser, vi skal bruge. Ja. Og hvor mange frivillige er der så til? Heller, vi er jo, altså det der hedder seniorfolk, der er vi jo 10 mænd eller sådan noget, og frivillige, så mange her i aften, der er vi 63, som arbejder frivillige her. Hvad er det, der får dig til år efter år, alle dine hjælpere her til at komme og så pukle her, jeg ved ikke hvor mange dage? Du pukler jo også om natten. Ja, det er jo mange timer, vi arbejder. Det er stemningen og kammeratskab. Det er den ældste plakat. Det er den ældste plakat. De første var sådan nogle små håndskrevne, nogle vi bare satte ud. Ja. Og så fik vi lavet den der. Og jeg ved ikke, hvem der har lavet den, men den er så herlig, fordi der er 5 fingre på. Der er 5 fingre på. Ja, du kan se, der er 5. Og så Og så er der tommelfingeren. en tommelfinger. Ja. Men det begyndte da før den tid. Begyndte i 71. Og der var det ikke ret stort så. Nej, der begyndte over Tuxens Villa. Hvem fandt på det? Det var en pige fra... Hun var lærerinde heroppe. Ja. Og hun havde været i Norge, hun havde været i Bergen, i Kapodasken, og hørt Lillebjørn Nielsen og Finn Kalvik og alt muligt. Og fik den overbevist om, at de skulle komme herned for rejsepengene og lave en vise eftermiddag i Tuxens Villa en fredag. Og der kunne være 50 mennesker. Jeg strøede puder ud og bare bajerflasker ind og sådan noget. Så fandt vi ud af, at så skulle vi nok prøve, så legede vi den lille badmintonhal. Ja. Og så var det faktisk i gang på den måde? Så var måde? det i gang på den måde. Og der foregik det på fiskekasser. Der var 1000 mennesker inde, der må være 480. Og de røg hash og drak bajer, og de havde det dejligt. Så nu flytter lidt hernede. Ja. Så kan, deroppe står der stadigvæk. Det er Visefestival. 87, ja. Ja, i 88 blev det lavet om til festival. Ja. Fordi det var lidt et falsk varebetegnelse. Der var ikke så mange viser med. Der var viser med. Der var altid nogle solister, men ikke noget i retning af det, vi har nu. Har du folk boende her? Det kunne godt se sådan noget. Ja, de bor her og sover her. Hvordan kommer Alex Campbell ind i billedet? Jeg træffede ham ned på Viceværtshuset, hvor han spillede, og hvor jeg kom ind og stod inde på døren, for scenen var lige inde på døren. Og da han så var færdig med at synge sit første sæt, så sagde han, nu vil jeg gerne bede alle jer unge mennesker om at gå hjem og hente jeres mor og bedstemor, så der er nogen i min egen alder. Og så stak jeg sådan hovedet og sagde, jeg er her. Og det var altså siden i 12 år. Ja, og Alex Campbell er død. Han døde i 1987. Ja. Og egentlig er det jo bare et forholdsvis almindeligt parcelhus. Fuldstændig almindeligt, altså i hvert fald udenpå. Ja. Der er billeder fra de allerførste gange, der var musik. Der er også andre festivaler til Skagen-festivalen. Hvis vi så gik herind. Ja. Skal vi gå derind sammen? Ja, det kan vi da godt. Det gør vi.
Fordi det fortsætter jo hele vejen rundt i huset, alt. Ja, faktisk gør det. Fordi efterhånden som væggene bliver fyldt hist og pist, så må man jo tage... Og så kommer jo folk med deres... Ja. Vi har badet her. Ja. Den er ny. Der er mange berømtheder, der har været her gennem tiden. Ja. Der kom nogle nye på rundt omkring. Ja. Hvor lærer møder alle de ting, de advarer deres døtre imod. Man kan jo godt kalde det en form for museum, her. Kan man sagtens. Ja, men det er levende i hvert fald. Ja, bestemt. Hvad er det for en masse mennesker, der er her? Det er medarbejdere og venner og musikere. Ja. Hollændere, englændere, tyskere. For øjeblikket har jeg ingen skotter, men det kommer der. Det er fejl. Det kommer der. Og hvis vi kigger ud i haven? Ja, så har jeg jo en mindre campingplads her. Jeg venter, der er et stort telt mere derovre. Ja. Og så venter jeg i hvert tilfælde 2 mere. Nogen fra Sønderjylland og nogen fra København, som kommer og slår sig ned. De har bestemte pladser, de ligger på. Kan man godt sige, at dit liv det faktisk er blevet Skagen Festival? Det kan man godt, faktisk også efter jeg holdt op, for det havde jeg var en lille smule nervøs for, når nu jeg ikke var med i festivalen mere, om jeg så måske så de mennesker, men de kommer på alle. De kommer helt over rundt. Så har de et par dage, så kommer de kørende ned fra Midtjylland op, og jeg har et par dage at køre igen. Det er jo herligt. I see by the great stone you're only 19 when you joined the Great Falling in 1916. Synes ikke, det tager lang tid, det her? Jo. Hvad tror jeg, der sker, hvis jeg går op forbi køen? Jeg prøver lidt. Hav, hvad skal du have at spise nu? Rundstykker. Er det morgenmad? Ja. Er det ikke lidt sent? Jo, men jeg er også først lige kommet op. Nå. Og du ude at feste i aftes? Ja, jeg er til koncert. Nå. Tager det ikke lidt lang tid, det her, synes du? Jo, det er træls. Rode, kan jeg ikke spørge ud i køkkenet, hvor lang tid det tager det her? Jo, det spørger jeg lige om nu her. Hvor lang tid tager det at afvikle sådan en morgenmad her? Er det hele dagen, eller hvad? Nej, vi er færdige her omkring 10-11 tiden. Og så begynder I på Så begynder vi på frokost. Så begynder vi at starte vores pizzasalg op, og vores middag, dagens middag er kokken i gang med at tilberede derovre nu. Og salatbord der, de kører så i gang til. Ja. Hvor mange har I sådan cirka lavet med til herude? Altså, vi regner med cirka 2.000 middag, men vi ryger i hvert fald op på 3.500 i år. Hvor meget omsætter I for? Vi omsætter for cirka 480.000 i år. 480.000? Det regner jeg i hvert fald med, at vi ryger op på i dag. Nu har jeg ikke rigtig haft en tjek på, hvor mange der er taget hjem, men altså, det lader til, at der er mange mennesker herinde. Der er i hvert fald kø ude på størrelsen. 500.000 cirka. Er det er klart 500.000, ja. Er det mere end sidste år? Ja, det er over 100.000 mere end sidste år. Så vi er i hvert fald meget. Det er en god forretning, hva'? Det håber vi. Hvordan ved du, hvor mange der skal bruges af sådan nogen, og vin og øl og... Altså, hvilken erfaring har du i det? Der har jeg ikke ret meget erfaring i inden. Er det sådan på Jeg ganger sådan lidt husmorbegreber op. Ej, jeg har allieret med mig med kokkene. Der er jeg på 6 udlært kokke på. Du har 6 udlært kokke på her nu? Aha. Spiser I alle jeres måltider herude og bor herude? Vi bor her, men vi spiser ikke alle måltider her. Vi har spist det i byen. Ja, er I utilfreds med kosten nu? Absolut ikke. Nej, det er vi ikke. Vi skulle bare nå så meget, så vi også har... Jeg har spist langt herude og smagt pragtfuldt. Ja. Hvor mange hjælpere har du her? Alt i alt har jeg 85 medarbejdere på. Altså i spisteltet, som kører på 2 vagter hver. Og det er frivilligt? Der er ingen, der får løn? Der er ingen overhovedet for en krone ud af den. Heller ikke dig selv? Nej, ikke en krone. Hvor meget søvn får du? Det er blevet til 4-5 timer fra vi startede. Så... Men kan jeg vide, om festivaldeltagerne derude har fået mere søvn? Jeg blev kuldsejlet. Hvordan det? Nej, det var fordi, jeg var her sammen med 3 veninder. Ja. Vi sov i en kombikane. Ja. Og den kunne altså ikke klare stormen den første nat, så den revne 2 steder, så de var nødt til at køre hjem i går. Hvordan søren har du så klaret den? Jamen, jeg kan godt klare den. Har det været hårdt i de her dage? Ja, det har det. Det har
Men hektisk der. Mere end det plejer? Nej, det vil jeg ikke nej. Altså det er vejret, der er skyld i det. Mange de har taget direkte til campen, efter de er slut op i hallerne med koncerterne. Førhen der gik de jo på havnen og i byen og gik rundt dernede og mor og fik noget øl. Det har der ikke været så meget af i år. Men udover at du tjener gode penge, er det så også besværligt? Nej, det er det ikke. Altså selvfølgelig er det hårdt. Vi kører jo ud og brugt bare, at det starter og så til det slutter. Men de mennesker, der er her, det er vældig flinke mennesker. Jo, men jeg hører for eksempel inde i Skagenhallen til koncerterne derinde, der drikker man 8-9.000 øl på sådan en aften der. Ja. Det er ikke noget, du sådan får men af her som taxichauffør? Nej, slet ikke. Vi mærker ikke noget til det. Selvom de drikker det kvantum øl der. Så det er flinke mennesker alle sammen. Kunne du som taxa, kunne du så undvære sådan en festival? Nej, den ser vi frem til hver år. Er det bedste tidspunkt? Ja, altså det er der, hvor vi laver mange penge, ikke? Altså det er med til vores eksistens. Godt. Jeg skal her på havnen, så det passer fint. Festivalen er en fantastisk god institution. Alle de her mennesker, der kommer herop, og den stemning, der er, jeg synes, det er et arrangement, der passer fantastisk godt til Skagen og til det miljø, vi har heroppe, og også til den baggrund, Skagen er kendt for. Men der kan måske være nogen, der ikke helt har den samme opfattelse. Det er jo et ømtåligt emne, kan man godt sige. Der har jo været nogle kontroverser i årenes løb. Tidligere, der kan man sige, at der hørte festivalen meget sammen med havnen og sådan noget. Nu er de helt væk herfra. Ja. Ligesom den hænger udenpå, er det rigtigt? Det kan man godt sige. Altså, når der er festival, så hører havnen med under alle omstændigheder, fordi man kan ikke alle skal ned på havnen en tur, ikke? Men før i tiden, der var der officielle arrangementer. Festivalen havde sine egne arrangementer på havnen. Og dermed kan man sige, at festivalen var også ansvarlig for nogle af de ting, der skete på havnen, som følge af... og der var meget svineri og sådan noget. Ja, altså, det er der jo også stadigvæk. Man kan godt sige, at der skal et hold spuler til hver morgen ved 4-tiden for lige at gøre rent. Men det er jo lidt beskæmmende, synes jeg næsten, at nu er fiskerestauranter og de forskellige restauranter, de er tilskåret i dag. Ja, det er lidt sørgeligt, men... det er jo deres egen beslutning, og det har åbenbart været for voldsomt. Men det er fordi, der er for meget salg af bajer i gaderne til for små priser? Ja, altså vi kan jo vist roligt erkende, at der er forskellige, der har lavet deres egen lille forretning med ølsalg her i de her dage. Og det er jo ikke lovligt, men altså det følger med. Politiet, de halser bagefter og forsøger at stoppe noget af det. Det kan være lidt svært. Og brugte mange flere. Skagen har en anden side. Og der må man indrømme, det største problem i Skagen i de her år, det er jo altså fiskeriet. Og i øjeblikket er fiskeriet i en dyb krise, det må man også sige. Der er faktisk mange fiskere, der er på fallittens rand. Men vi må basere mere på turismen i de her år for at overleve. Det er også et spørgsmål om udvikling i byen, fordi der er jo nogen, der måske har en tilbøjelighed til at mene, at Skagen har nogle traditioner, vi skal værne om. At det skal næsten være et lille museum heroppe. Og det kan vi altså ikke rigtig leve af. Der skal udvikling til, og det er så en lille konflikt, vi også har heroppe. Kampen mellem, hvor langt skal vi gå mellem den udvikling og så at bevare det gamle. Er det godt at have festivalen, eller er det skidt? Det er godt. Helt sikkert. Øl her, øl der, bægerklang alle vegne.
Vi har besluttet, at vi vil kåre årets bedste danske øl. Og derfor har vi lavet en prøvesmagning på 19 forskellige øl. Og ud af dem har vi så fundet 6. De 6, som nu er i finalen. Det er Ceres, Harbo, Maribo, Thor, Carlsberg og Vibro. Det foregår som sædvanligt inde i vores telt, og dommerpanelet er Jens Munk, der er den lokale smagsdommer. Det er Mia Damhus, som er brygmester fra Faxe, og af samme grund så er Faxe ikke med i konkurrencen. Men slaget styres som sædvanligt af Frode Munksgaard. Skal vi prøve at smage? Jens, du er godt nok slagter, men du er også vant til at smage på produkter i hvert fald. Ja. Du smager også på en øl en gang imellem, ikke? Ret tit da. Ret tit. Det føles jo af sammen med pølser. Helt naturligt, ikke? Nu støtter vi os lidt til Mia her i midten, fordi hun er eksperten. Ja, jeg støtter os lidt. Ikke for meget, nej. Men... Så vælter jeg. Ja, vi drikker jo. Men vi må nok hellere prøve at smage nogle stykker, før vi kan vurdere det. Sådan har jeg det i hvert fald. Skriver du ned allerede? Jeg skriver lige lidt til at støtte hukommelsen. Den ligesom med piger, ikke? Jo. Den bliver jo svagere efterhånden, som vi skal igennem glassene. Jeg synes ikke, de smager så meget. De 2 først. Nej, det kan vi da godt være enige om. På den anden side er der heller ikke nogen særlige fejl ved dem. Hvad mener du med fejl? Hvad tænker du så på? Ja, det vil være de typiske tekniske ølfejl, hvad man skal sige, som... Er det sammensætninger og gæringer og alt sådan noget, du taler Ja, det kunne være procesfejl. Det kunne også ytre sig her som noget synligt, altså enten at der manglede skum. Vi kan for eksempel allerede se, i min samling, så har 6'eren relativt dårlig skum. Der er en fordel ved ølsmagning frem for vinsmagning. Det er, at her spytter man ikke ud. Nej, det gør man nemlig ikke. Det er en stor fordel. Ja. Hvad siger du, Jens? Det smager endnu. Kan du lide det? Det er den bedste konkurrence, jeg har været med til. Er det? Ja. I lang tid. Der er nok mange, der vil synes, at den her måske er lidt kedelig. Ja, 5'eren. Ja. Den, jeg har pillet den fra. Hvad siger du, Jens? Det er også den sidste, faktisk sådan, det var den bedste. Den har det, som jeg vil kalde det, den er oxideret. Altså, den har været udsat for luft undervejs, enten i processen eller senere hen, og det giver sådan en ældet smag, der er lidt rugbrødsagtig. Men kan den ikke være lavet rigtig bevidst, den smag? Det kan man godt forestille sig, men lige netop den karakter er der ikke så mange bryggere, der stræber efter, fordi det betyder altså, at øllet holder sig dårligere, hvis det har været udsat for luft. Det er altså et kiks. Ja, det kan man godt sige. 6'eren, det er stadigvæk din favorit? Ja, sammen med 3'eren. Sammen med 3'eren også? Ja, med de to, der vil jeg foretrække 3'eren. Jeg kan godt lide 3'eren. 3'eren har efter min mening en frugtagtig karakter, som vi vil kalde ester, som skriver sig til forskellige forhold fra gæringsprocessen. Og så har den en vis aroma af noget lidt grønt, svovlagtigt, noget lidt måske en aroma fra gærkælderen. Måske øllet ikke har været lagret helt længe nok. Men hvad siger du nu, efter du har været igennem anden gang? Ja, altså det er små ting, der skiller dem ad. Og hvis du, Jens, vælger imellem 3'eren og 6'eren, så vil jeg sige rent teknisk set, så mener jeg, at 3'eren er en bedre øl. 6'eren smagte frisk umiddelbart. Og du siger valget mellem 2'eren og 3'eren, der vil jeg måske nok støtte dig lidt i 2'eren, men den har du kun givet et kryds. Godt. Skal vi så, da det er så svært, og da Jens har 3, og vi måske vakler lidt mellem 2 og 3, sige 3. Vil du være med til det? Sige 3, ja. Godt. Carsten, 3. Ja, vil du så skrive nummer 3, eller skal vi afsløre, hvad det er for en også? Skal der ikke form? Der skal vel stå navnet. Vi skal lige have afsløret. Og der er kuverter nummer 1, 2, nummer 3. Så kan vi så se, om det er rigtigt. Værsgo. Maribo kan I skrive på den. Kender du Maribo? Bryghus i forvejen? Ikke meget. Jeg har aldrig haft lejlighed til at besøge dem, desværre, men det håber jeg da meget, at jeg får lejlighed til nu. Ja. Skal vi smage sidste gang på den? Ja. Det er ikke nok at blive, det er ikke nok at skulle. Du skal gøre det, så alting bliver til dig og mig og du. Med blomsterne omkring os, og med solen i de tårer, vil vi sammen vente på, at det bliver sommer. Ja, vi skal jo starte med at sige velkommen alle sammen. Og vi starter jo altid med at få en øl.
Og som noget nyt i år har vi fået sådan en ny åbner. Og den vil vi prøve her med det samme. Der var nogen, der fik dårlige håndhæld sidste år af åbne øl. Og det skulle vi ikke have i år. Det var fordi, de skulle gøre så mange gange. Så nu vil jeg lige demonstrere. Den tager 6 af gangen. Og den virker. Den virker. Som alle ved forhåbentlig, så er der udsolgt i aften. Så der kommer 2.000 mennesker ind, og så er det løse. Det regner med, at vi bliver 2700. Så der bliver drøn på, det er helt sikkert. Det vi gør bagefter, det er, at vi går lige en runde, og så finder ud af det, der skal de forskellige steder, og hvis der er nogle spørgsmål. Men har I nogle spørgsmål, så bombarderer jeg. Ulla? Det er muligt for at få noget aftensmad, både i dag og i morgen, og en kafeterie for 25 kroner. Du skal købe sådan en bombe med mig, det skal du have for at få lov at spise deroppe. I aften er det sammenkogt med ris, og i morgen er det ribbesteg med kartofler og sovs. Skal vi så ikke gå og give den en skalle? Godt. Den var ellers smart, den her, hva'? Ja. Den er meget smart. Søren Andersen kommer, når han er færdig på arbejde. Så kommer han på arbejde. Nå, hvordan gør man så det? Sådan der. Sådan der, ja. Ja. Den er meget fin. Hvad, Ivan, hvor mange informationsmøder har du holdt med alle de her medarbejdere nu? Der er kun holdt ét informationsmøde. Det, der gør det er det er gamle kendinger. Det er så genganger hele tiden? Ja, de fleste af dem. Jamen stoler du nu på, at de går ud og laver det her med 2.000 mennesker inde i salen? 100%. Det er så stabile folk, og så dygtige folk. Så de er jo ikke alle sammen heroppe fra? Nej, men det er de genganger, og vi har det. Vi snakker sammen. Vi er som en stor familie også, faktisk. Er det køerne ved toiletterne? Så vil vi derovre. Det er det. Nu har vi set talrige frivillige hjælpere arbejde. Men hvem skruer egentlig kassen på Skagen Festivalen? Det gør Skagens ungdomsklubber og foreninger. Festivalen køber deres arbejdskraft. Så det er deres ungdomsarbejde i Skagen, der forhåbentlig skruer kassen. Der er nok ikke så toiletter, så var det helt fint, ikke? Er I tilfreds med musikken her? Det er meget dejligt. Ja, altså, jeg har kun hørt et orkester. Ja. Men er det den genre, du gerne vil høre, eller skulle det være lidt hårdere musik? Nej, det er min genre. Ja. Skagen Festivalen er en festival, hvor du kan tage hele din familie med. Børn og bedsteforældre. Alle kan være her, alle kan finde noget musik, som de holder af. Der kommer handicappede med. Hvor lang tid har I nu til at skifte til den næste gruppe? Næste gruppe skal være på 12:30, så de har lige godt et kvarter til at få skiftet scenen nu. Nu er det her udstyr jo ikke så stort. Lidt senere kommer Bjørn Afzelius. Det er jo meget mere, ikke? Jo, det er det, men heldigvis så har vi kunnet lade noget af det stå på scenen efter Bjørn Afzelius' lydprøve. Og der er så også kun en halv time til sceneskift, og derfor så har vi nogle gode, rutinerede folk, som ved, hvordan man gør det, og det gør de så. Nu er der vel også forskel på musikere. Der er vel nogen, der er lidt mere arrogante end andre. Er der ikke det? Jeg synes, det er meget, meget sjældent, at det er musikerne, der er arrogante. Det oplever vi ikke. Der kan være nervøse folk, som er med til at arrangere musikernes koncerter og sådan noget, men arrogancen, nej. Og så er vi andre heroppe, vi er jo ikke sådan noget ryg med, så de finder hurtigt ud af, at det hjælper ikke. Kasper, nu hævder Frode jo nok, at de har mest at lave op på scenen. Er det rigtigt? Altså lige i dette øjeblik, så har de jo, det er sådan lidt på skift, og nu har de jo et sceneskift, hvor de har enormt travlt med at få bandet ud så hurtigt som muligt, og så få et nyt band ind.
Men når de så er nået så langt, så skal vi jo så tjekke, at det hele virker igen med det nye orkester. Og så har vi haft en lydprøve i eftermiddags, hvor vi har fundet frem til nogle indstillinger, som i hvert fald passede i eftermiddags. Ja, der er jo nægteligt temmelig mange muligheder hernede af, hva'? Ja, der er vel 600-700 knapper, som vi bruger ikke altid dem alle sammen. Der er måske halvdelen af dem skal måske stilles nu, hvor der er et nyt orkester, der kommer på. Når foråret kommer, når trækfuglen flyver med kursen mod nord, kun der kan jeg finde den fuldendte tværing med guld i sit hjerte og bjæsk på sit bord. Med guld i sit hjerte og bjæsk på sit bord. Hvad siger du egentlig til, at de har strøget vise i teksten på trøjen? Nu står der kun festival. Nå, jamen det er jo en almindelig glidning, der er sket. Jamen du vil da helst synge sådan en rigtig gamle viser. Ja, og det var jo viser dengang. Nu skal jeg ikke nævne, men vi havde altså alle de navne, næsten i Norge, Sverige og Danmark, som var kendt og som var ved at lytte til dengang. Dem havde vi jo heroppe. Er du tilfreds med, at de så har strøget vise i teksten? Det har jeg jo ikke altid været tilfreds med, og jeg synes, der er noget mærkeligt i, at mennesker altid skal blive ved at lave noget om, hvor ligesom de laver det op bare for forandringens skyld i sig selv. Og derfor så er du med i dag og synger en vise for os? Jeg synger en vise, fordi... Det er din 70-års fødselsdag. Ja. Tillykke med det. Tak skal du have. Hvor fiskerens jolle i færgenes følge ved daggry kan skimtes på Skagerraks vand, hvor kirker og gårde med kalkede længer står hvide i sollyset ind over land. Take your life. There's a bad moon on the right. Don't go out tonight. It's bound to take your life. There's a bad moon on the right. Det sidste festivalsærtog kører. Nye turister indtager byen, og inden længe er Skagen igen Skagen.